radioavisen. Godmorgen. Den internationale situation er fortsat meget spændt. Efter et ekstraordinært ministermøde har statsministeren udsendt følgende erklæring. Selvom forhandlingerne på international plan er kørt fast, er det stadig regeringens håb, at den alvorlige situation kan løses med fredelige midler. Statsministeren. Umiddelbart betyder den fastlåste situation, at hær, flyvevåben og søværn er i forhøjet beredskab. Overvågningen af det danske område, specielt territorialfarvandet, er blevet ud. Gruppe Alfa, Bravo og Charlie, tørn til, tørn til. Søger, her er vogter. Vi har information. Kurs 285, fart 25 knop. Skifter. Roger, 285. Regeringens krisestab er trådt sammen til et møde i Udenrigsministeriet, hvor også lederne af de største oppositionspartier er samlet. Søværnets operative kommando bekræfter, at danske minestryger i øjeblikket afsøger dele af dansk territorialfarvand for miner. Radioavisen. Fra Bruxelles meddeler nyhedsbyråerne, at NATO-rådet er trådt sammen på udenrigsministerniveau. Vi har en direkte rapport senere i udsendelsen. Herhjemme meddeler Forsvarskommandoen, at der kan forventes en del militærtrafik på landevejene, og en række færgeafgange mellem landsdelene vil blive aflyst på grund af den øgede flådetrafik. Søværnets minelæggere er i disse timer i færd med at tage miner ombord. Okay. Tak for det, min ven. Godt, så har vi SOK's iværksættelsessignal for mineringen. Og vi har alle styrkerne klar i området til beskyttelse af, både nær og fjern. Lad mig se, Falster kan være klar i sit område til at påbegynde om cirka 10 minutter. Vi har Peter Skram og Niels Juhl til nærdækning. Oppo. Få fat i Karup og lad os få scramblet de luftforsvarsfly, vi har på kort varsel. Good. Switch on, this is Alpha 33. This is Alpha 33, scramble mission 7231 ASAP. Radioavisen. Forsvarskommandoen meddeler nu, at chefen for fregatteskaderne har overtaget ledelsen af de danske enheder til søs. Det betyder, at fregatterne, korvetterne og motormissilbådene har forladt flådestationerne som led i det fremskudte forsvar. Formentlig betyder det også, at ubådene er på deres vente- og forsvarspositioner, klar til at imødegå eventuelle forsøg på at krænke dansk territorialfarvand. Og det meddeles netop nu, at søværnet af regeringen har fået ordre til at foretage mineudlægning i dele af de danske stræder. Første mine er gået. Og minedæk. Minelægningshastighed 12 knop, og det giver 24 sekunder ved hver mine. Minelægningshastighed 12 knop.
sekunder at nå interval mellem hver mine til 10 sekunder, 30 sekunder mellem hver mine. Klaksen to gange. Alle huller lukket. Bare stop. Åbne et opdrift. Et opdrift åben. Åbne to og tre. To og tre åben. Kom til 12 meter. Tæt i top. Luk i bund. 30 meter. 30 meter. Har vi hældning alle veje? Vi har haft hældning alle veje. 100 fra fort til agter. 100 fra fort til agter. Luk i luftafgangen. Ja, Lotter, vi tager lige en plads, og når du har gjort det, så kalder du Niels Juel op og beder ham om at komme tilbage i formationen igen. Overgænger, kom. Styrbord helt over og støtte på 1-3-5. Styrbord helt over til 1.